Procesintegration er en ingeniørfirma og entreprenørfirma, og vi startede i 2015. Vi er i dag 22 medarbejdere, ingeniører, maskinteknikere, og så har vi site supervisor også i forbindelse med installationsopgaver. Vi beskæftiger os inden for industrielle procesanlæg i hele verden. Process Integration arbejder meget med at blive rigtig gode effektivitetsmæssigt, og vi skal også sikre en høj kvalitet i de anlæg, vi designer og leverer til kunderne. Vi valgte Autodesk Inventor helt fra starten af, sammen med AutoCAD. Vi valgte hele pakken, og det gjorde vi primært, fordi at det passede ind til det, vi skulle lave. Vi scanner anlæggene til at starte med, og så bruger vi primært Inventor, og så bruger vi også Navisworks, når vi sammenholder scanninger og det design, vi laver. Og det er i høj grad både med class detection og så videre, ja, til at sikre, at anlægget, især i eksisterende anlæg, passer ind, når vi kommer ud og skal installere det efterfølgende. Tidligere så rejste vi rigtig meget, og vi skulle måle rigtig meget op, og vi havde altid målt for lidt op, når vi kom ud. Det er vi ligesom over nu, når vi får scannet, så det har været en rigtig god investering. Vi startede op allerede efter et halvt år med at bruge Vault, fordi vi kunne se, at revisionsstyring af tegningerne var ekstremt vigtigt. I og med, at vi også er gået ind i Liquid Food & Beverage, så arbejder vi på at implementere 3D Plant, som også er et Autodesk-program. Samtidig så er vi i gang med at opgradere vores Vault fra Vault Basic til Vault Workgroup. TICCAT har stort set været med helt fra starten af, og vi startede jo som mindre virksomheder og er vokset, og der har de sådan set været med hele vejen og vejledet og rådgivet. Vi tror meget på fremtiden, og vi tror meget på, at det er den rigtige måde, vi gør tingene på, og den rigtige værktøjer, vi har investeret i og bruger her. Og vi ser frem til at kunne videreudvikle det sammen med TICCAT i fremtiden.